lige her, sådan lige om hjørnet fra, hvor vi faktisk sidder og arbejder i DR-byen, der så det sådan her ud lørdag eftermiddag. Under en fejring af styret i Eritrea forsøger demonstranter, der også er en del af det eritreiske miljø, at trænge ind, og politiet svarer igen med tåregas og knibler. 67 personer ender med at blive anholdt. De seneste måneder har der været lignende voldsomme konfrontationer i både Sverige, Tyskland, Norge, Schweiz og Israel. Men for lige at kunne forstå, hvorfor folk de pludselig kæmper mod hinanden rundt omkring i verden, så skal vi lige tilbage til 1993. Her får Eritrea selvstændighed for Etiopien efter næsten 40 års befrielseskrig. Og ham her, Isaias Afwerki, kommer til magten. Afwerki har med hård og brutal hånd styret landet, der også bliver kaldt Afrikas Nordkorea. Det har delt befolkningen i to. Dem, der sympatiserer med eller accepterer styret, og dem, som er imod og aktivt bekæmper det. I løbet af år har støtter af Afwerki i flere større byer rundt om i verden fejret 30 år for landets selvstændighed. Så det er altså i forbindelse med de her fejringer af styret, at det ligesom er enten med uroligheder og gadekampe mellem de her to forskellige grupperinger.